Din babys sproglige udvikling er i fuld gang, også selvom han eller hun endnu ikke siger nogen ord. Forskning viser, at de fleste babyer i 8-9 måneders alderen forstår et eller flere ord, og at de i 10 måneders alderen forstår faste vendinger, som for eksempel, er du sulten. Samtidig er din baby også begyndt at øve sig i at lave flere forskellige lyde. Nogle babyer vil i 8-12 måneders alderen begynde at bruge det, man i forskning kalder primitive talehandlinger. Det vil sige, at de bruger enkelte lyde eller ord til at efterspørge noget, protestere eller navngive noget. Det kan være, at din baby siger op for at komme op til dig, eller det for at spørge, hvad noget er. Du spiller en vigtig rolle i forhold til at hjælpe din baby med at udvikle sit sprog. Prøv at lukke den her. Sådan der. Og hvad gør man så? Når du taler til din baby i et lysere tonefald, bruger simple sætninger og mange gentagelser, gør du det lettere for din baby at forstå, hvad du siger. Tak. Der er også andre ting, du kan gøre for at støtte din babys sproglige udvikling. Du kan følge din babys interesse og tale om de ting, din baby er optaget af eller leger med. Det er nemlig lettere for din baby at lære forskellige tings navne, når han eller hun selv er interesseret i tingene. Du støtter også din babys sproglige udvikling, når du synger eller læser bøger med din baby. Sproget giver dig og din baby en masse nye muligheder for at forstå hinanden. Og din baby bliver i stand til at fortælle om sine behov på en mere tydelig og direkte måde end tidligere.